Normally only national teams get this kind of support. But at a random match between two under-15 teams, things were changed. The Danish Football Federation had arranged a surprise. Den rigtig dumme, vi havde i starten, han sagde, at der var et land, der skulle udskydes. Og så ventede vi lidt, og så lige pludselig kom der en masse mennesker. Så tænkte vi, hvad sker der? Og så troede vi, det var det rigtige U21, der skulle spille. Så fik vi nogle trøjer, og så... Ja, det var skide fedt. Okay. The normal shirts were changed to the national colors. And excitement broke out. Det er pisse fedt, mand! Det er, hvad U21 handler om. Det er det skal være. Behind it all were several days of preparation to make a funny idea real. Så gå ned og hjælp med at sætte bandet op, det tager en fri. Når vi får materiale fra UEFA, så er det poleret, så er det smukt, så er det rent. Men vi vil også gerne vise en anden side af, hvad er fodboldkultur i Danmark. Og det her, det er Dansk Forening og fodboldkultur. Forskellen mellem bredden og eliten er ikke så lang, og det er jo derfor, at mange unge spiller fodbold. Det er for at få de kampe her. To keep the event a secret from the players, none of the fans was told in advance what the day would bring. Furthermore, it was a rainy day in Denmark, so Jakob Larsen was happily surprised about the attendance. Jeg synes, det er fantastisk, at folk simpelthen også møder sminket op i hovederne, møder op med store trommer, møder udklædt op. Det er helt genialt, og nu håber jeg, at folk også nyder det og får sig en øl og en pølse og en sodavand i pausen. Det er fantastisk, det er det. The whole thing ended up with a win for Denmark and a great experience for all of the boys. Jamen, det var helt uvirkeligt. Det har jeg aldrig prøvet noget før. Så det vil jeg huske tilbage på det her. Det er helt vildt. Det har været helt fantastisk. Selvfølgelig har det været hektisk, men det er fantastisk at stå her og så at give dem her unger den bedste oplevelse af deres liv.